Hej, jeg hedder Anne fra Baby Steps. Det her det er en serie af videoer om babysvømning, som jeg har lavet til dig i samarbejde med Baby Exercises App. Øvelsen, som vi skal snakke om her, er en øvelse, hvor vi skal dykke fra kanten med vores barn. Det gør vi ved, at vi lader barnet kravle op på kanten selv. Det her det er sådan en kombinationsøvelse med øvelsen fra de to foregående videoer, altså at kravle op på kanten selv og dykke hen til kanten selv. Jeg anbefaler igen, at man laver den her øvelse, når barnet er omkring de 8 plus måneder, eller når barnet selv er, har evnen til at sætte sig op fra den maveliggende eller knefirstand, eller kravlende position. Altså ikke når vi kan sætte dem, men når de selv kan sætte sig op. Det vi gør med øvelsen her, det er at vi træner barnets vi træner et dyk, hvor barnet dykker fra kanten ud til os. Og så kombinerer vi det med selvlivredning ved, at vi så svømmer tilbage til kanten og får skabt en awareness omkring, at kanten er bag os. Så det første, vi gør, når vi har barnet her, det er, at vi har dem siddende foran os, tager deres hænder, så vi holder hænderne i hænderne, tæller 1, 2, 3 dyk, trækker barnet ud i vandet, lader dem falde ned i vandet, kommer op igen og fortæller dem, hvor gode de var. Der er også nogen, der starter med at holde rundt om livet på børnene, og så siger 1, 2, 3, dyk, og tager dem ned under og op. Det kan man også gøre i starten. Så kan vi stille og roligt bygge videre på den her øvelse. Så vi går altså fra at holde i hænderne, trække barnet ud, komme op over vandet, til at barnet nu sidder foran os. Vi har vores hænder her, foran barnet, som sådan nogle tilbydende hænder, og kalder på barnet ud til os. Så vi siger 1, 2, 3, dyk. Og så kalder vi på barnet og ser, om det selv søger ud i vandet, læner sig frem og vil hen til os en gang. Så falder barnet ned i vandet, vi samler dem op under vandet, løfter dem op og fortæller dem, hvor gode de var. Og det gør vi, indtil vi er trygge ved det. Så kan vi bygge videre på det igen ved, at vi laver en lille vending. Det gør vi altså ved at sige 1, 2, 3. Dyk. Kalder på barnet. Barnet kommer ned under vandet. Barnet kommer op af vandet. Og vi vender dem rundt, så de kigger tilbage mod kanten, de kom fra med det samme. Så vi hele tiden arbejder med at introducere, at den nærmeste kant er kanten bag barnet. Så kan vi, når vi er trygge ved det, bygge videre på øvelsen igen. Tæller 1, 2, 3 dyk, kalder på barnet, barnet kommer ned i vandet, og så allerede under vandet vender vi barnet rundt og kommer op igen. Svømmer ind til kanten, og så kan vi på den måde lade barnet kravle op igen selv. Det er altså en selvlivredende øvelse, hvor vi allerede herfra de her, de her 8 måneder begynder at lægge grundstenene til tumlingesvømningen, hvor vi skal arbejde med evnen til at hoppe ud fra kanten og evnen til selv at komme op af vandet, sikkerheden omkring, at barnet ved, at den nærmeste kant er kanten bag dem. Det var alt for den her øvelse, men husk at se de næste videoer, hvor jeg gennemgår de næste øvelser, som du kan bruge i svømmehallen med din baby.